Ja, en lineær funktion, det er en linje, som har en hældning. Og for at finde ud af den hældning, så kan man sætte den ind i en graf. Så hvis man har linjen her, så kan man efter nogle tal sådan, og se, hvor den rammer hen og sådan noget, beregne, hvad dens hældning er. Og til det, så bruger man funktionen, eller forskriften, som hedder y lige med a gange x plus b. A, det fortæller hældningstallet, altså hvor meget den hælder med. Og hvis hældningstallet er minus, så er det en negativ stigning. Og så går det den her vej. Men hvis A er positiv, så går det den her vej. Og B, det fortæller om skæringspunktet på y-aksen. Altså for eksempel, hvor den skærer her. Og her der skærer den for eksempel på 2 og på 6. Og hvis at B er lige med 0, så er det en ligefrem proportionalitet. Ja. Okay, nu vil jeg gerne fortælle, hvordan man kan afmåle, hvad A er og B er på en lineær funktion. Hvis man skal finde A, det er nok det smart, nej, B først, så kan man finde ud af, hvordan den skærer. Det er bare, hvordan den skærer på y-aksen. Og ved den her lineær funktion, der skærer den ved 3. Ja. Og vi kan se funktionen heroppe, så jeg har slået 3 ude ved B. Jeg kan også sætte op her. Ja. B. Yes. Og så skal man finde ud af, hvad hældningstallet er. Altså, hvor meget den går ud. Nej, hvor meget den går op, når man går ind ud. Og den her har jeg afmålt den til cirka en halv. Det kan I se der. Okay, nu vil jeg så fortælle, hvordan man kan afmåle A og B på en negativ linje. Og det er sådan set det samme, bare at den her, den går nedad i stedet for den anden gik opad. Så ved den her, der er skæringspunktet på y-aksen, den er 7, og det er sådan her. Og hældningstallet er omkring minus 1. Den går nedad. Så forskellen fra den før og den nu, det er, at den her går nedad, så man kan se, at det er en negativ, og den anden gik opad, så man kan se, at det var en plus. Vi skal få noget skæringspunkt der. Vi har 2 ligninger, og dem skal vi lige have flettet sammen. Og dem fletter vi her nu. Og så det hedder 3x minus 6 er lige med minus en halv x plus 4. Og så vil vi gerne have rykket alle x'erne over på den her side. Så derfor så, nu hvor der står minus, så plusser vi den her over, så det hedder 3,5x minus 6 er lige med 4. Og samtidig med det, så vil vi gerne have rykket alle tallene over på den anden side, så x og tallene lige står hver for sig. Så nu hvor der står minus 4, så plusser vi på den anden side, så det hedder 3,5x er lige med 10. Og det er så lige med x er lige med 10 divideret med 3,5, og det er altså 2,86. Det var så vores x-værdi, så herover der har vi, hvor x den ligger, men nu skal vi så bare lige finde ud af, hvor y den ligger henne. Og yes, det gør vi simpelthen ved at sige 3, som vi har heroppe fra. Det kan vi skrive på den her linje. Det er den her gange med det her tal. 2,86 minus 6, som vi også har heroppe fra. Og det er lige med 2,58. Og så kobler vi det så sammen, så nu har vi fundet x, som giver 2,86, den ligger her, og vores y, som giver 2,58, den ligger her, og her har vi skæringspunktet.